Hej. I dag der står vi med Mercedes EQB 300 4MATIC. Bilen som står her har en elektrisk rækkevidde op til 413 km. Derudover er den udstyret med en AMG pakke indvendigt og udvendigt, så det vil sige at du får lidt større hjul, anden forkofanger, anden bagkofanger, et andet rat og nogle andre sæder, nogle sportssæder. Dertil har du et panorama glastag, som kan skydes frem og tilbage. I førersiden har du et elsæde med memory funktion. Du har førerassistent pakke med adaptiv fartpilot, styringsassistent, blindspot og meget mere. Trådløs opladning og Apple CarPlay og Android Auto.